hedder Josefine, og jeg har fået lov til at arbejde med de her to skønne drenge. Vi har lavet nummer sammen, som hedder Hvor ondt det gør. Det udkommer på mandag den 30. september. Vi glæder os rigtig meget til, at I skal høre, men I får lige en forfrag først. Vi kommer lige. Ved du, hvor ondt det gør? Tårer der.